da du i 1944, Ole, havde afsluttet din 10. klasse eller realeksamen på katedralskolen, der stod du over for et valg. Hvad var det så for et valg, du traf? Ja, jeg må hellere sige det på den måde. Jeg ville jo vældig gerne have været i tjenerlærer. Jeg ville godt være restauratør. Men min far rådede mig, tikkede og bad mig om at holde, at jeg skulle holde mig væk fra det erhverv. For det var ikke særlig attraktivt, og det ville blive værre og værre. Selv var han jo i gang med anden del på Polyteknisk Læreanstalt, da hans far døde, og han måtte som ældste tage hjem og hjælpe sin mor med Hotel Prinsen, hvor man havde, man købte det jo i 1918, og så begyndte man med en meget stor renovering af det, så man sad i gæld til op over skorstenen, og det var jo også ret højt. Og så kunne han se, at jo mere folk får fri, jo mere render de på værtshus, og jo flere skal man have til at betjene. Og det bliver betjene kunderne, og det bliver vanskeligere og vanskeligere at få. Så nej, hold dig væk fra den branche. Ja. Så var det jo, at jeg ved ikke, om det var din egen beslutning, men du blev i hvert fald meget bakket op af dine forældre til, at du skulle gå i tømmerlærer. Ja, far sagde til mig, så skal du have en håndværksuddannelse, for den er international, den kan du bruge overalt på kloden. Og så sagde jeg, ja, det er nok rigtigt nok. Men så var jeg synes egentlig, at faget sløjt i skolen, det havde da interesseret mig lidt. Så ville jeg godt være tømrer. Ja, altså stå og stavle mursten, det kunne jeg slet ikke forestille mig, at jeg skulle gøre. Så noget med træ. Og så kom du til at skulle finde dig en læreplads, og der var dine forældre jo også ret behjælpelige. Og hvor fik du det? Ja, det var jo far, der sørgede for det der, fordi han kendte jo disse folk der, ikke? Ja. Først og fremmest var der jo hans rotorven, Harald Weber, og som han ringede til og sagde, Harald, kan du ikke tage min knægt som lærling? Og så siger Harald, Walter, kan han feje gade? Ja, det er min far godt, at jeg kunne. Ja, for jeg har ikke andet at sætte ham til, end at feje gade, men hvis han kan det allerede, så er det altså ikke. Så er det ikke her, han skal være. Nå, ja, det var jo nok rigtigt. Så spurgte han oldermanden. Og de havde jo tømmerlaget havde lejet et lokale på Prinsen nede i Rosenhavestræde, hvor de havde et mødelokale med et toilet og så videre, egen indgang. Og så far kendte jo godt William Christensen. Og der var det så heldigt, for mig i hvert fald, at en af lærlingene hos William var stukket af, var rendt fra sin læreplads og var taget til Sverige. Og så han kunne faktisk godt bruge en lærling. Så jeg fik en kontrakt, en 4-års kontrakt, med 3 måneders prøvetid. Og jeg kan tydeligt huske, det var mange penge dengang nemlig. Lønnen var første år 15 øre i timen, andet år 20 øre, tredje år 25 øre og fjerde år 35 øre. Dertil kom der sådan et dyrtidstillæg, og det var, da jeg skulle begynde der i 44, det var 3 øre i timen. Så jeg fik altså udbetalt 18 øre i timen, og vi arbejdede 48 timer om sommeren og 42 om vinteren. Og det var, man må tage hensyn til, at det var længere mørkt om vinteren, så derfor måtte man altså skære en time af der, fra 48 til 42 på ugebasis, og så var det selvfølgelig alle 6 dage. Men da I så havde sådan en lærerkontrakt, så havde I også nogle fordele. I kunne jo købe noget tøj. Hvad var det for noget tøj? Ja, altså man skulle jo anskaffe sig noget arbejdstøj,
Og det var selvuld. Og det så jeg var så meget pænt ud, indtil det var vasket. Så var det noget kludeværk, men der var ikke noget alternativ. Og dog så dukkede der et eller andet op. Der var en eller anden virksomhed i Roskilde, som lå inde med sådan noget der. De fik en dom, hvor de skulle skille sig af med det der. Og det gjorde de også, og der kunne man altså henvende sig med ret til at købe et sæt rigtigt arbejdstøj, hvidt arbejdstøj. Så det var meget fint, når jeg nåede dertil. Jeg måtte jo skifte mellem de der ting, man havde fået. Så var der et spørgsmål om værktøj. Skulle I også selv skaffe det, eller var der noget med, at du købte det hos H.P. Nielsen? Nej, vi skulle selv skaffe værktøjet. Det var det normale. Nu var jeg ganske godt stillet der, fordi min fars fætter, han havde haft i nogle år haft en skole for adfærdsvanskelige unge mænd eller sådan noget. Og et eller andet sted på Sjælland, nede Sorø-kanten, tror jeg det var, jeg har været med dernede en gang. Og han havde et fremragende værktøjskab. Og da han måtte opgive af økonomiske grunde den skole der, og fik et job som underviser på maskinskolen i København, så realiserede han en del af sine møbler for at skaffe penge, og blandt andet solgte han dette værktøjskab til min far. Jeg har en hel del af værktøjet stadigvæk. Så jeg manglede egentlig ikke værktøj, men en gang imellem, så var der jo trods alt dukket noget nyt op, og der kunne man være heldig op hos H.P. Nielsen og redde sig et Eskild Støvner stemmejern eller sådan noget der. Ja. Det var nemlig rigtig svensk værktøj. Det var det. Ja. Og så var du klædt godt på til at starte. Ja. Og starten, den gik, så vidt jeg har observeret, den 29. august kl. 7 om morgenen. Og hvordan var det? Kl. 7 om natten. Ja, det var en skøn dag. Det var det da i hvert fald. Og arbejdet den dag, det glemmer jeg aldrig. Fordi vi skulle ud på Wien Campingplads. Det hed jo ikke Campingplads dengang, men Wien Strandpark, tror jeg, det blev kaldt. Og der skulle stilles nogle bænker op, og de på nogle konsoller af beton, som blev lavet på Reiner Jørgensens betonvarefabrik. Og så blev der lagt egetræsplanker ovenpå. Og det skulle vi jo så ud og grave ned og montere og alt det der. Og vi var to svende, mener jeg, og så var vi to lærlinge med derude. Og de der beton, det der betonfundament, ja, Leo, som ældste lærlingen hed, han og jeg, vi gravede og gravede, og det er ikke andet småsten og grus og så videre, det var næsten ikke til at have med at gøre. Og jeg tænkte, jeg havde gravet i 3-4-5 timer. Jeg troede, jeg skulle i tømrerlære. Ja, så er jeg arbejdsmand. Men okay, vi fik da monteret dem efterhånden. Og da klokken var der 2:30, så kunne jeg pludselig se, nu begyndte kammeraterne og søspejderne derinde at sætte sejl på bådene og tage ud og sejle. Og jeg gravede og gravede og gravede lige til klokken 17. Nej, hvor er det en lang dag. Men det var godt nok. Bænkene står den dag i dag. Jeg har været ude og set dem. Ja. Jeg tror, det var på 50-årsdagen, der fik jeg taget et billede, hvor jeg sidder som tømrer på en af de bænke derude. Ja, det var solidt. Ja. Og jeg har sagt det til lejrchefen derude. Jeg er ikke de seneste, men jubilæet dengang, der var jeg lige inde og sige til dem, passer godt på dem der. For de har holdt i 50 år nu, hvor jeg vidste det fra, og jeg selv delte dem op. Ja. Jeg synes, at livet var imponerende. Ja. Det var håndværkerarbejde i de gode gamle dage. Ja. Men foruden at I havde alt det der praktiske arbejde, så skulle I også gå på skole jo. Ja, det hørte jo med til uddannelsen, at vi skulle på teknisk skole om vinteren. Og det var fra klokken... Det forekommer, at vi skulle møde 10 minutter over 6, og så arbejdede vi der til 20,
20 eller noget i den retning der. Ja, det var godt 2 timer, hvor vi så... Hvad blev vi undervist i? Ja, lad os se. Jeg tror, de der ikke havde noget videre skoleuddannelse, de startede vist den første vinter, eller den første halvdel af vinteren, hvis nok med noget regning. Og det slap jeg for, fordi jeg havde realeksamen. Så jeg gik direkte til at lave projektionstegning. Og efterhånden gik det jo så over til fagtegning. Og jeg var så meget god til det der. Men altså, man var træt. Jeg var først hjemme der klokken. Og der arbejdede til klokken 16 i hvert fald. Og så hjem og blev vasket og få noget at spise og møde der ved 6-tiden på skolen. Og så til næsten 8:30. Og så skulle man møde igen næste morgen klokken 7. Og jeg har altid haft et stort søvnbehov. Så jeg har aldrig smagt en sovepille. Det har slet ikke været nødvendigt. Heller ikke den dag i dag. Men det havde i hvert fald den fordel, der var ikke tid til tant og fjas. Og derfor så havde jeg det, min betalingsbalance, den var særdeles god. For de der 9-10 kroner, 9-10-11 kroner, jeg fik om ugen der, jamen jeg havde næsten ikke tid til at bruge dem. Så der grundlagde jeg min formue. Ja. Og vi kunne i øvrigt ikke købe ret meget for dem. Jeg har også læst, at på Roskilde Tekniske Skole, der havde I så noget som undervisning i jernbetonforskalling. Hvad var det? Ja, det var jo Jonas. Johannes Sørensen hed vores lærer. Han var også tømrer. Hans far var afdanket tømrermester i Roskilde. Og han var ansat som konduktør på et af de store entreprenørfirmaer i København. Jeg tror blandt andet, han var med til at bygge statsradiofonien inde på Julius Thomsens plads. Og der var jo meget med jernbeton i den der. Og der havde han altså set, jamen altså, hvis man skal laves ordentligt forskallingsarbejde til at støbe beton, så skal man altså have nogen, der kan lave det der. Og i København, der sloges arbejdsmænd og tømrere om den entreprise at lave disse støbeforme. Og der tog Jonas, det var hans spejdernavn, han optog det der i størrelse 1-10. Så vi lærte at lave støbeforme til søjler og bjælker og drager osv. Og så skulle vi også prøve med ståltråd og armere dem, og så støbte vi dem også og afformede dem. Vi prøvede det hele, og det var der ingen andre. Da jeg begyndte på bygmesterskolen i København, der måbede de over sådan noget. Det kunne Roskilde-drengene. Det vidste de der alt om. Det imponerede dem, for de regnede os også for bønder. Men der måtte de altså skifte gear på det område der. Det var Jonas. Men det var altså et godt lærested. Hvordan var dit forhold til arbejdskollegaerne og mester? Mine kolleger der, de tog træffolkene der, de tog absolut pænt imod mig. Og vores formand der, Jens Peter Breinevej, han havde en lille villa ude på Breinevej. Han var ikke ret stor, men han var en gudbenådet håndværker. Og han var også absolut en psykolog. Han værnede om os. Han stillede krav til os. Han var en glimrende lærermester på vores tømmermesteren. Han lærte os ikke noget som helst. Det havde han jo slet ikke tid til. Det havde han folk til. Og der havde han Jørgensen. Han var en fremragende instruktør. Og vi kunne meget hurtigt se, at håndværksmæssigt ville vi aldrig nå ham længere end til knæene. Så han var god nok.
Og så kom jeg ud på de her store arbejdspladser. Og der var det især ude. Det værste, det var, da vi kom ud på Holbækvej. Det har altså været i 45-46, hvor murerne, hvor murformanden fandt ud af, hvem jeg var, hvem min far var. Og så var den gal. Ja. Så ville de ikke have, at jeg spiste sammen med dem. Jeg var for fin. Jeg var en overklasse dreng. Og det meddelte murersmændene så, at jeg var uønsket i skuret. For jeg var en overklasse dreng. Og så sagde den lille Jørgensen der, det er jo muligt, men man vælger jo ikke sine forældre. Og vi tømrere, vi er godt nok tilfredse med Ole. Han kommer til tiden og passer sit arbejde, og en flink dreng. Han skal nok blive en god tømrer. Og hvis ikke han må være i skuret, så vil vi andre heller ikke være der. Så laver vi vores eget skur. Og derved blev det. Men de så skævt til mig. Nej, hvor var de arrogante. Jeg har aldrig brudt mig om murer lige siden. Men du respekterer, altså du har ligesom sagt, at du respekterer deres arbejde, fordi det er hårdt arbejde at være murer. Ja, det var, nej, ikke så meget murer, men murarbejdsmændene. Slaverne der, som slæbte sten og mørtel op på anden sal, hvis det var nødvendigt. Fra tidlig morgen til sen eftermiddag. Jeg har prøvet at bære sådan en dragt mørtel op. Jeg måtte smide den mellem første og anden sal, til trods for, at jeg vidste, det kostede en omgang øl til murerne. Men jeg skulle prøve, om jeg kunne. Jeg kunne ikke én gang. Så lærte jeg det. Så siden da, og de der murarbejdsmænd, de var nøjsomme, de var flittige, og de sled og slæbte, og der blev hunset med dem. Det var så nedværdigende, synes jeg. Jeg har tit tænkt på, hvis min far behandlede sine medarbejdere på den måde der, så havde han ikke haft nogen, simpelthen. Så det var virkelig noget, et kulturschok, jeg kom ud for der. Ja. Men der var alligevel nogen, der, hvad skal vi sige, støttede og tog hånd om dig. Ja. Jeg passede jo mine ting, og jeg sørgede for ikke at drille nogen eller genere nogen osv. Ja. Så var det jo det, at du fortalte sådan lidt om, hvad I fik i løn. Men efter krigen, der begyndte man at, hvad skal vi sige, at forhandle løn. Og hvad var det, der skete i 46? Der begyndte man at ændre på arbejdstiden. Ja, der var jo tale om ikke vi skulle til at gå lidt tidligt hjem om lørdagen. Og lidt, ja, så kunne blive en fornuftig weekend ud af det. Og det var vi drenge, det var vi så mægtigt med på, at få lidt mere fri der. Men det kostede altså derhen, at vi så skulle arbejde lidt mere de andre dage. Og det kom til afstemning rundt omkring i virksomhederne. Fordi de sådan meget hårdnakket, de sagde, vi har altid demonstreret 8 timers arbejde, 8 timers frihed, 8 timers søvn. Nu kan vi ikke lige pludselig arbejde 9 timer mandag og tirsdag og 8,5 time torsdag, fredag og lørdag, onsdag, torsdag og fredag. Så det kan ikke lade sig gøre. Men der var altså besindige, som sagde, hvad, ville det ikke være rart at kunne komme ud i kolonihaven og så videre. Og det endte altså med, at vi fik indført den der weekendordning, og den var vi drenge der meget glade for. Ja. Så det blev vedtaget? Nu havde vi jo chance for, at vi sejler, at sejle til Lynas i weekenden. Frem og tilbage, det kunne man jo ikke, hvis man først blev lukket ud klokken 16. Og så kom afsted kl. 16. Det var for sent. Men det holdt hårdt. Ja. Og så steg lønnen jo altså lidt. Der blev stadigvæk lagt lidt
ovenpå dyrtiden. Dyrtidstillægget, det voksede langsomt, men sikkert, ja. Jeg tror, jeg var op det sidste år, var op at få en 4-5-36 kroner om ugen. Men de rakte altså også langt dengang. Det gjorde de. Ja. Men efterhånden så var læretiden udstået, og så skulle I have svendeprøve. Hvordan foregik det? Ja, det foregik jo dels ved en man trak et emne. En seddel, hvor der stod, hvad man skulle lave i svendestykke. Og dels så skulle man så tegne det. Det foregik nede på teknisk skole. Og når man havde tegnet det, det havde man et vist antal timer til, jeg husker ikke hvor længe, så skulle det så udføres. Og det gjorde man så, man fik ud. Man blev udpeget til et andet firma, et andet værksted, hvor man så kunne stå og lave det her stykke arbejde. Og når man var færdig, så det skulle være færdig en bestemt dag, man havde et vist antal timer til at lave det i, så blev alle lærlingene samlet og med deres mestre og deres de ting, de havde udført. Og så kom skuemestrene, og det var altså dels en fagforenings udpeget mand og en mesterforening udpeget mand, som skulle vurdere de udførte arbejder, både på papir og tegning og selve træarbejdet, man havde udført. Jeg var oppe hos Fransen oppe på Hestetorvet og inde på hans værksted, så det var jo ikke ret langt fra, hvor jeg normalt færdedes, og lavede en trappe. Og det var for så vidt heldigt for mig, fordi jeg havde prøvet at lave et par trapper netop til et par af de blokke derude på. Jeg har nok været ude på Holbækvej. Der skulle en trappe op til tagetagen, eller til loftetagen, hvor der var nogle pulterrum. Så der havde jeg prøvet at lave trapper. Så det var jeg rimelig fortrolig med. Og bedømmelsen, den var jo også flot. Ja. Jeg havde jo dummet mig, det gør man næsten altid. Jeg regnede med, at jeg skulle tjene de fleste point på tegningen, for der havde jeg jo gået 2 vintre på skole i København, og havde virkelig lært at tegne derinde. Og så var jeg jo nok ikke den allerbedste til det håndværksmæssige. Men det viste sig, at jeg fik sgu mere for det håndværksmæssige, end jeg fik for tegningen. Jeg havde lavet en bummert i tegningen. Det kan jeg slet ikke fatte, hvorfor jeg ikke har opdaget det. Så jeg fik ikke, og det var mesterligt skuffet over, at jeg ikke fik medalje. Jeg manglede vist 1,5 point i en medalje, så jeg måtte nøjes med at få ros. Og så spurgte jeg sådan forsigtigt, hvordan skal det udtales? Er det ros eller er det ros? Det staves jo ens. Men jeg fik ros. Med pil opad? Det var en pil opad, ja. Til gengæld købte min far svendestykket, for det kunne han bruge op på scenen på Hotel Prinsen. Når der var skuespil, så var det samtidig, at man skulle have illuderet, at man gik op ad en trappe, og der kunne man gå de der 4 trin op, og så måtte de sætte et par kasser, de kunne træde ned på en bagkulissen. Ja, den var. Det var fint nok. Ja, ja. Du har jo allerede været lidt inde på, at det var jo ikke nok med at blive tømmer, men du fortsatte din uddannelse i København, og du blev konstruktør. Ja, i første omgang konstruktør. Far sagde jo dengang, ved du hvad, det kan jo være, at du får lyst til at læse, når du først er kommet lidt i gang derfor. Det kunne ikke nytte noget at tænke på gymnasiet der i 44. Nej, det var slet ikke mig. Men jeg kunne så se efterhånden der i 5-46, det er altså at være tømrer resten af din tilværelse, Ole. Ej, du må se at komme lidt videre. Og så begyndte jeg så på bygmesterskolen i København. Og det gik jo meget godt. Og så begyndte jeg for alvor at få interesse, fordi
så kunne jeg begynde at se teori og praktik, hvordan det egentlig hængte sammen, hvordan bygninger egentlig var konstrueret. Så der var ingen tvivl om, jeg vågnede op, og de har sikkert også kunne se, at jeg var betydeligt bedre, end jeg havde været før. Min interesse for byggeri steg ganske væsentligt, og min videbegærlighed begyndte at virkelig at gøre sig gældende. Og det er jo en god forudsætning for at komme videre med trækvognen. Og det kun blev så til, og at du så blev... Og så var spørgsmålet, da jeg blev konstruktør i 1950. Hvad så? Skal du prøve til Kunstakademiet og prøve at blive en ordentlig arkitekt? Eller skal du prøve at komme på teknikum og blive en bygningsingeniør? Og det var det sidste, du valgte? Ja, det var ikke så vanskeligt. For det første så blev jeg jo enig med mig selv om, nu er du med at få aftjent værnepligten, inden jeg eventuelt blev ingeniør. Fordi så røg jeg til ingeniørtropperne, og jeg ville til søværnet. For der, det kunne jeg klare på 10 måneder. Det andet ville tage i hvert fald halvandet år, og det var jeg ikke interesseret i at bruge på det. Men mens jeg var under uddannelse i søværnet, fik jeg fri et par dage til at prøve til akademiet. Jeg havde søgt optagelse der, og vi kunne komme til optagelsesprøve på lige fod med dem, der kom fra Kunstakademiets forskole. Og der havde vi 2 dage. Den første dag, der blev vi lukket inde i Trinitatis Kirke i København og skulle tegne frihåndstegning. En eller flere af rum eller detaljer osv., det måtte vi selv om, når vi ville tegne 1 eller 7 tegninger. Hvad vi havde lyst til at diskutere, om vi kunne sådan noget. Og der kunne jeg se, at det kunne jeg ikke. Nå. I forhold til de andre. Nej. Det kunstneriske talent, det manglede jeg totalt. Så det var meget primitivt, det jeg lavede. Så skulle jeg prøve at hente det hjem på den konstruktive opgave, hvor vi fik besked om, at vi skulle tegne et lille sommerhus, der egnede sig til industriel fremstilling. Og det lykkedes noget bedre, men jeg fik besked om, der var gået noget 10 dage, at de desværre ikke kunne bruge mit talent. Det var nok, fordi der ikke rigtig var noget. Nej, men det korte og det lange, det var jo altså, at du trods alt sluttede din uddannelseskarriere med at blive ingeniør i bygningsteknik. Ja. Ja. Og ja, fordi nu er der ikke noget andet valg. Hvis jeg ville videre, så var det teknikum, der havde jeg sikret mig adgang. Og lige til slut, hvis du nu skal se tilbage på den der uddannelse, hvordan vil du så beskrive det kort? Jamen, jeg er jo i live endnu. Jeg var heldig, skråstreg uheldig med uddannelsen på teknisk skole i København. For da jeg begyndte, havde man lige forlænget med 1/2 år. Da jeg når til teknikum, forlænger de uddannelsen i teknikum med 1/2 år. Så min uddannelse kom til at strække sig over 1 helt år ekstra end oprindeligt antaget. Men jeg fik altså også uddannelse i nogle fag, man ikke havde undervist i før. Blandt andet sådan noget som akustik. Det var et nyt fag, og der havde vi jo Dr. Teknis Jordan ude fra Gævningen, som var en af verdens førende akustikere. Ham havde vi som lærer. Ja. Men konklusionen på hele det her uddannelsesforløb er jo, at det ikke er ensbetydende med, at man absolut skal have en studentereksamen for at få sig en god uddannelse og en god karriere. Nej. Så jeg vil gerne sige dig tak, fordi du ville fortælle historien. Ja, velbekomme.